rounds, we're on target, firing point. Udgangspunktet for at lave Armadillo var dels, at debatten i Danmark for mig at se, og for os her på Fridtjof Film at se, synes at være på det tidspunkt, vi gik i gang, så godt som ikke eksisterende omkring Afghanistan. Vi forholdt os simpelthen ikke til, at vi var en nation i krig, og det havde vi lyst til at gøre noget ved. Hvad kan man sige, måske mere personligt motiveret for mig, at jeg synes, som filmskaber, hele ideen om at lave en krigsfilm eller en krigsdokumentar var enormt besnærende. At lave en krigsfilm eller en krigsdokumentar var enormt besnærende. Altså dokumentar eller krigsfilm for mig handler jo om de helt store spørgsmål. Altså det handler om vores idé om civilisation over for noget mere arkaisk måske, ikke? Om voldens natur, om det gode mod det onde, og om sådan nogle dannelsesrejser. Så jeg synes, at selve det at lave en krigsfilm stillede så mange store spørgsmål til altså filmiske spørgsmål for mig. Jeg tror, det handlede om dels at konfrontere, hvad er det, man er bange for i sådan en situation, men hvad er det også, der er forførende i sådan en situation. Og der brugte jeg jo også mig selv følelsesmæssigt som målestok for nogle af de ting, jeg oplevede, soldaterne snakkede om. Og det havde på et tidligt tidspunkt i researchen til filmen, når man har haft sådan en oplevelse, hvad er det så egentlig, der gør, at man søger tilbage? Altså, hvad er det for en mening, man finder derude? Ikke? Siger den historie, der udspiller sig derude om os alle sammen.